Hej, velkommen til Solbjerg Selskabslokale. Jeg vil lige lave en lille guided tur, ligesom jeg har gjort med Falling Forsamlingshus, for at vise arealet udenfor og indenfor. Men det her, det er den terrasse, jeg har lavet med nogle sejl, der kan sættes op, hvis vejret tillader sig. Og så har vi jo den store parkeringsplads herude, hvor masser af pladser til at kunne parkere. Og lige derovre på den anden side af træerne, der har vi en offentlig fodboldbane. Så det er jo muligt at kunne gå over og spille fodbold, hvis der ellers ikke er optaget af fodboldkampe. Men lad os gå indenfor og kigge, hvordan det ser ud indenfor. Og der går man jo ind herhen ved trappen, og der er en handicaplift. Hvis der nu er nogen, der ser kørestol, så kan vi betjene den, så man kan komme op. Og så går man som kørestolsbruger kommer man ind ad den dør der. Ellers så fortsætter man op her. Og når man nu der er godt vejr ligesom der i dag, så er det jo oplagt at få sin velkomstdrinks herude. Så man kan stå og hænge ud heroppe, og folk de kan sidde dernede, og man kan sludre op og ned herfra. Så går vi ind i entréen. Så sådan her ud. Og der er mulighed for at hænge sit overtøj. Igen masser af plads. Der er mulighed for at være op til 108, sikkert også flere, hvis man ønsker det. Så skal jeg lige have fundet ud af, hvordan man så kan sætte bordene, men det ser jeg ikke noget problem i. En lille lounge her, hvor man igen, hvis nu er vejret ikke tillader det udenfor, eller man har lyst til at være indenfor, så kan man få sin velkomstdrinks her. Eller det kunne være, at nogen vil trække over og sidde over i sofaen, når de skulle have deres kaffe. Og så er der jo salen her med runde borde. Nu kommer der et selskab, de er på cirka 57, så de har bestilt en DJ til at komme, så han har lined op her. Og så kan der jo være dansegulv, og så eventuelt så kan vi fjerne et enkelt bord der, hvis der er nok danselystne folk. Men ellers så 8-9 personer ved hver rundbord. Så hvis nu man har en fest, hvor der kunne ske at være nogle børn med, det kunne være konfirmationer, det kunne være barnedåbe, alverdens ting, fødselsdage, så er der indrettet sådan en lille legerum her. Med lidt sofa, og et område, hvor de kan sidde og tegne, og så et fjernsyn, hvor der er en DVD-afspiller, og jeg har også nogle film til at lægge der. Og så må man jo have sin egen legesager med, så børnene de har noget at underholde sig med. Så kan vi gå herover. Her er buffetarrangementet. Lidt anderledes, så det kommer op i nogle forskellige højder. Det er jo ikke altid at være så kedeligt, sådan noget buffet-arrangement. Det kunne være der velkomstdrinksene stod på. Lidt gavebord, måske, til det. Og så er der toiletterne herude. Igen lidt anderledes. Vi behøver ikke være så kedelige. Det er ligesom ude i Falling. Der er toiletterne også lidt anderledes. Ja, men der er 4 toiletter herude. Så, men det er jo sådan en lille tur af Solbjerg Selskabslokale. Og så tror jeg vil til at gå ud og gøre nogle forretter klar til det selskab, der kommer nu her. Jeg håber, I alle sammen har en dejlig søndag, og forhåbentlig på gensyn. Hej hej.